I dette forsøg undersøger vi den kemiske ligevægt i opløsningen af jernnitrat og kaliumtiazonat. Vi vil bruge forsøget til at vise, hvilke tanker og teorier, der ligger bag erkendelsen af naturvidenskaben. Først laver vi 4 forsøg, hvor vi skal iagttage og notere, hvad der sker. I det første forsøg tilsætter vi jernnitrat og ser et mørkere farveskift. I det andet forsøg tilsætter vi ascorbinsyre og ser et farveskift til det gennemsigtige. I tredje forsøg tilsætter vi mere kaliumtiazonat og ser igen et mørkere farveskift. I det fjerde forsøg tilsætter vi noget sølvnitrat til noget kaliumtiazonat. Hvad kan vi så få ud af vores iagttagelser? Ifølge teorien vil et indgreb i et ligevægtssystem forårsage enten en forskydning til højre eller til venstre, eller også vil der intet ske. Så hvad kan vi gøre med vores iagttagelser? Vi kan sige noget generelt om et indgreb i et ligevægtssystem. Hvis der tilføres mere af en af reaktanterne, eller hvis man tilfører et stof, der reagerer med en af reaktanterne eller reagerer med produktet, vil det forårsage en forskydning. Men er det så sandt? Dette kan man bevise ved at lave et forsøg, hvor man tilfører et stof, der reagerer med reaktanterne eller produktet, eller tilfører mere af en af reaktanterne. Vi kan ud fra dette forsøg sige, at vi har arbejdet inden for naturvidenskabelig metode. Vi har ud fra vores iagttagelser opstillet en hypotese, som vi så igen skulle udføre et nyt forsøg for, hvor vi så kunne verificere hypotesen.